Det er det bedste, ros, jeg har fået i lang tid. Nej, jeg hedder Julie Lynge, og jeg er sekretariatsleder i Foreningen Grønlandske Børn. Hvis jeg snakker for hurtigt, jeg er jo dansk, men hvis jeg snakker for hurtigt, så må jeg lige se til, så skal jeg nok prøve at sænke farten lidt. Jeg har fået lov til at komme her og fortælle lidt om vores projekt, DASA, og det er vi rigtig glade for. Vi sidder lige de her dage faktisk og har den afsluttende workshop med den gruppe, som har været involveret i at udarbejde materialerne, så derfor går jeg sådan lidt til og fra. Ja, tak. Lige ganske kort omkring, hvem vi er som forening, så er vi en NGO, som i 2024 faktisk har eksisteret i 100 år. Og vi har ligesom fulgt med udvikling og har lavet forskellige ting, som passede til den tid, vi befandt os i. Og for 5 år siden, så besluttede man sig så for at etablere et kontor her i Nuuk, fordi at det kun gav mening, at indsatser, som var rettet mod det grønlandske samfund, skulle selvfølgelig have en kobling i det samfund, hvor de skulle operere i. Og jeg er så den anden sekretariatsleder, og udover DASA-indsatsen, så har vi også ansvaret for det, der hedder Nayorti, som er en børnebisidderordning for børn, der har en social sag i kommunen, eller ønsker at få en social sag i kommunen. Så har vi en indsats, der hedder Sabik, som er rettet mod de unge, som er ved at færdiggøre folkeskolen, men som har svært ved at komme videre i en videre uddannelse. Og så har vi også sommercamps, hvor vi udvælger forskellige steder, som ikke normalt er dem, som har så mange aktiviteter, og laver sommerferieaktiviteter der. Sidste år var vi i Rana og Gangamjøn, og i 2023, hvad går vi ind i? 23, der skal vi være i Kutlorso og Nanorterik. Yes. Jeg skulle ikke engang tænke, det er som om du kunne læse mine tanker. Yes. For at snakke lidt om DASA og ligesom sådan udgangspunktet for DASA, så må vi erkende, at vold er en af de helt store udfordringer i vores samfund. Og det er både i den vold, der sker i hjemmene. Næsten hver 5. anmeldelse af husspektakler har børn involveret. Men vi så også i forhold til hele den her coronanedlægning, at der skete noget med volden. Volden steg, og den steg både, i hjemmene, men den steg også ude på gaderne. Derudover så vi også, at der skete noget med ungdomskriminaliteten. Da skolerne lukkede ned her i byen, jamen så vi en bølge af hærværk, og vi så en bølge af unge mennesker, som gik rundt og lavede ballade i byen. Så tænkte vi må kunne gøre et eller andet. Der skal gøres et eller andet for ligesom at tage fat om den her snak i forhold til, hvad vold er, og hvor ødelæggende det rent faktisk er. Så vi gravede et gammelt koncept frem, som vi har haft liggende i skuffen lidt, og så hævde vi fat i nogle samarbejdspartnere, som vi fandt det relevant at samarbejde med, for netop ikke at lave et skrivebordsprojekt. Vi kunne sagtens have siddet foran en computer og tænkt, det her det bliver skide godt, det skal de nok blive glade for. Men det var vigtigt for os, at vi rent faktisk fik lavet noget, som havde så mange facetter med fra start som overhovedet muligt. Derfor inviterede vi forskellige parter med ind i den her proces. BCU, det kriminalpræventive råd, og dermed Grønlands politi, har været en af de stærkeste partnere fra starten af. Så har vi selvfølgelig samarbejdet med Socialstyrelsen, Uddannelsesstyrelsen, men det har også været vigtigt for os at have et samarbejde med dem, som er tættest på de her børn, lærerne. Så derfor har vi haft et tæt samarbejde med skolelærer fra Nusup Adorfer, og vi har også haft 2 skolekonsulenter med fra Qaqqata Kommunia. Så har vi også haft en forsker med fra Elise Madusafing. Vi har haft en psykolog til ligesom at understøtte nogle af vores materialer. Og så har vi haft en voldsforebyggende konsulent med os til ligesom at hjælpe med at
udvikle det her sådan lidt vidensmateriale i forhold til, hvad er vold. Og man kan sige helt kort, så har formålet været det her med at skabe en forståelse, en sådan bred forståelse og den samme forståelse i forhold til, jamen, hvad er vold? Og hvilke former for vold er der? Men også det her med at få arbejdet med, når man står i en situation, hvor at man måske tidligere har tydet til voldshandlinger, hvordan kan man så arbejde med at ligesom bryde det mønster, og i stedet for give et andet reaktionsmønster. Så det har været rigtig meget med at sige det her med sådan, nå til en erkendelse af, at det man har gang i, det er vold, og det er skadeligt, men også give nogle redskaber til, hvad gør jeg så alternativt? Så har jeg taget den her med for at vise, det har faktisk været en periode, som har strakt sig over 2 år. Og det har været en ny form for samarbejde for os. Det her med at sige, hvis man vil udvikle materialer, som skal kunne fungere, som skal kunne virke, jamen så tager det altså noget tid i forhold til at få det udviklet, men også få det afprøvet, få det tilpasset, og så få det afprøvet igen. Og det viser den her tidslinje. Der har været en udviklingsfase. Så har vi haft en workshop, hvor de parter, som I så på den forrige slide, de alle sammen har været med til at komme med deres inputs til den viden, vi har fået i udviklingsfasen. Hvordan har vi skulle forme den viden, vi har fået? Hvad skal resultaterne være? Så var vi ude i en pilot 1 på udvalgte skoler, Sisimiut og Nuuk, for at afprøve det. Der startede vi ud med ikke så mange skoler, for at kunne følge det rigtig tæt. Al den viden, vi så fik, da vi havde afprøvet det tog vi med os over i workshop 2, hvor at vi justerede, tilrettede, lavede tilføjelser, alle de ting, som vi var blevet bekendt med i den første pilot. Så har vi lige faktisk afsluttet pilot 2 her i sidste uge, og det var så ligesom det sidste sådan touch-up i forhold til, hvor står vi med materialerne? Er der noget, som kræver endnu mere tilpasning, eller er det bare good to go? Og så har vi som sagt, i disse dage har vi så den afsluttende workshop, hvor at de bliver præsenteret for de erfaringer, vi har gjort os i pilot 2, men hvor vi også snakker udbredelse og forankring. Yes. Det her det er bare for at vise, vi har fået udarbejdet en hjemmeside. Den hedder dasa.gl. Og jeg har med vilje ikke taget den med. I kan selv få lov til at gå ind og kigge. Det kan være sådan en lille cliffhanger, når I kommer hjem på hotelværelset i aften. Men der er både til voksne og til børn, og så ligger alt det materiale, man skal bruge for at køre de her forløb, det ligger inde på den hjemmeside. Der ligger et skema, der viser, hvordan man skal bygge det op. Der står, hvilke materialer du skal bruge for at køre det her forløb. Der står ting, du skal være opmærksom på. Det er koblet op i forhold til, hvilke fag, hvilke læringsmål, hvilke fag kan du bruge det her materiale i. Og det er tiltænkt til, at det materiale, der er udviklet, er tværfagligt. Sådan så du faktisk, uanset i hvilken sammenhæng, jamen, så er der del af det her projekt, som du kan benytte. Yes. Som sagt, så havde vi en pilot 1, hvor vi her i byen var på Nusup Adorfair. En stavefejl. Kan du ikke lige gå ind og rette den? Og så var vi på de 2 skoler i Sisimiut. Til begge de her pilotperioder, der havde vi repræsentanter fra teamgruppen ude på skolerne for at følge det tæt. Og ikke så meget det her med at se på, altså lærerne bliver klædt på med et kick-off-møde. Der er et fysisk forberedelsesmøde, men ellers er det faktisk meningen, at lærerne selv har skulle køre det her fra starten af. Så det har ikke været os, der er kommet ud og undervist. Det har været os, der har klædt nogle voksne på til at køre det her i deres skoler. Og så, hvad var det, jeg skulle sige med det? Ja, jeg kommer bare videre. Yes. Så i pilot 2, så skulle vi have det ud på lidt flere skoler. Og der vil vi gerne have nogle skoler med, som, forstå mig ret, ikke bare var byskoler med de udfordringer og de forhold, som vi kender herfra. Så det var vigtigt for os, at vi tog nord, syd, øst, vest. Og det synes jeg, vi har ramt
ret godt i forhold til sådan det, vi ønskede. Vi har også haft meget store skoler med, vi har haft meget små skoler med, og stødt på mange forskellige udfordringer i den sammenhæng. Det er jo klart, det stiller nogle krav til materialet, om at du er en skole som Dasila, som kørte det på mange klasser og har mange trin, eller om du kører det på en skole i Kotlosor, hvor du slår det sammen og kører det for det samme antal elever, som en klassenummering i Nuuk for eksempel kan være. Det kræver selvfølgelig noget forskelligt, og det var også noget af det, som vi ønskede at blive klogere på, som vi ligesom kan vurdere, hvor langt kan vi i det her projekt strække os for at imødese alle de ligesom, behov, de forskellige skoler har. Og vi er jo også godt klar over, at vi kommer aldrig til ligesom, at kunne nå hele vejen rundt, men vores håb er, at vi ligesom, med de her materialer har udarbejdet noget, som lærerne også selv ligesom, kan tage og finde inspiration til at tilpasse til deres forhold. Så har vi gjort det. Som sagt, så er lærerne de er blevet klædt på ved et online kick-off-møde, hvor de er blevet præsenteret for hjemmesiden, opbygning af hjemmesiden, hvor de skal finde de her informationer, hvad de skal være opmærksom på. Og i de byer, hvor vi så fysisk har været til stede, så har der selvfølgelig været sådan et fysisk forberedelsesmøde og en hilsen på, hvem det er, der skal sidde og observere i klasserne. Og det er vigtigt for mig at sige, når vi har været ude og observere, så har vi ikke været ude og observere på, hvad lærerne har gjort. Det har sådan set ikke været vigtigt for os. Det har været vigtigt at se, hvordan tager børnene imod det her materiale, de bliver præsenteret for. Så har vi selvfølgelig stået til rådighed, hvis lærerne har haft nogle spørgsmål i forhold til, hvordan griber jeg det her bedst an, eller hvad gør jeg i den her situation, når barnet reagerer sådan. Men ellers har vi forsøgt, inden at det er gået i gang, at klæde både lærer og skole så meget på som overhovedet muligt. Vi er blevet rigtig kloge i forløbet for at se, at der er mange ting, som vi har været blinde for, men det bliver vi forhåbentlig, det udrydder vi i takt med, at vi udruller det her projekt noget mere. Det har været vigtigt for os, at når det her projekt har kørt, at skolen har haft enten deres socialrådgiver har været klar over, at det her det ligesom fandt sted, eller deres AKT-lærer, eller lokal kriseberedskab, at man ligesom er ops på, at det her emne kan være voldsomt både for lærere og elever. Vi har også på hjemmesiden faktisk lavet til de voksne, altså til de lærere, som skal bruge de her materialer, har vi også lavet noget vejledningsmateriale i forhold til, hvis man selv har været udsat for en situation, hvor der har været noget vold involveret, jamen hvordan håndterer man det i forhold til at kunne formidle det her emne videre. Lige godt. Det her det er nogle af de tilbagemeldinger, som har været. Vi har været meget heldige, at det har faktisk nærmest udelukkende været positive tilkendegivelser, vi har fået fra de skoler, vi har kontaktet, og de lærere, vi har snakket med, i forhold til, at det er et behov, det her viden om vold og redskaber til, hvordan man håndterer vold, og at de har fundet materialet meget relevant i deres arbejde. Yes. Igen, her har vi det her, det er meget, meget grov data. Vi fik det lige færdigt i går, så der kommer en evalueringsrapport i starten af det nye år, som I selvfølgelig er velkomne til at få, hvis I er interesseret i det. Men det her, det viser også det her med, at langt de fleste af de lærere, som bruger materialet, de melder tilbage, at de oplever, at materialet er relevant for den virkelighed, de står i ude på skolerne. Yes. Så har vi selvfølgelig også skulle måle på i forhold til, vi har lavet den her platform, vi har forsøgt at gøre det så nemt som overhovedet muligt, men når man står og skal bruge det, oplever man så også, at det er nemt. Og igen, langt de fleste siger, at det er nemt at bruge. Man kan se i pilot 2 her, så bliver der sagt, at det er svært at forberede sig til det her forløb. Og det skal ses i lyset af, at vi i pilot 2 havde en afprøvning af de her materialer på skolen i Tasiilaq. Og vi, som de Nuuk-borgere, vi nu engang var, tog vi jo for givet, at internettet, det jo bare kørte. Og det fandt vi ud af, da vi kom til Tasiilaq, at internettet var et stort problem i den periode, hvor vi var der, og det spiller selvfølgelig ind på, i forhold til, om man synes, det er nemt at forberede sig.
hvis ikke man kan tilgå det materiale, man skal bruge. Så en af de ting, vi lærte derfra var, vi er nødt til at have en eller anden form for backup i de situationer, hvor at internettet driller. Det kan også være her i Nuuk, det er jo mange forskellige steder her i landet, hvor der kan være internetudfordringer. Så det er i hvert fald noget, vi tager med i vores, her færdiggørelse af projektet, det her med, hvordan kan vi imødese den udfordring. Yes. Så har vi bedt lærerne om at evaluere på i forhold til det at bruge hjemmesiden, hvor nemt det var. Og igen, så svarer langt de fleste, at det er nemt. Og igen besvarelsen på, om det var hverken eller, om det ligefrem var svært, det var igen besvarelser, som hang op på, havde du internet, eller havde du ikke internet. Yes. Så har vi også spurgt lærerne, som har deltaget i de her 2 piloter, i forhold til, hvor sandsynligt er det, at du vil bruge de her materiale igen, eller deltage, hvis det bliver en decideret temauge. Og igen har vi været heldige at se, at langt de fleste lærere, de faktisk vurderer, at det vil være relevant for dem og nyttigt at kunne deltage igen. Så har vi selvfølgelig også, en ting har været, altså lærerne er jo vores vigtigste redskab i forhold til at komme ud til eleverne, men det er jo også vigtigt for os at måle på, eller få et billede af, hvad siger eleverne rent faktisk, når de bliver præsenteret for det her materiale. Og den måde, vi har gjort det på, det er, at når forløbet går i gang, så er eleverne blevet præsenteret for en survey, et spørgeskema, hvor de har skulle svare på forskellige spørgsmål. Og det har de så efterfølgende igen skulle svare på, når forløbet er slut. Og det er de svarmuligheder, vi kommer til at se på nu. Her kan man se, hvordan besvarelserne har fordelt sig, og materialet er udarbejdet til 7., 8., 9., hovedsageligt 8. og 9. klasse. Men der har været, der har været skoler, som har valgt at tage både 7. klasse og 10. klasse med, og det har vi også været åbne for, ligesom for at prøve det. Yes. Igen, de her data, vi har ikke noget at behandle dem i dybden, men man kan sige, inden forløbet, det er de lyserøde, og de er lidt af det så efter forløbet. Og der er nogle ting her, man skal være opmærksom på. Der var næsten dobbelt så mange, som besvarede surveyen før forløbet som efter forløbet. Og det gør sig selvfølgelig også gældende i forhold til, hvordan det statistiske materiale kommer til at se ud. Men der er jo noget, der er lidt interessant, er i forhold til nej-kolonnen, at der er flere, der efterfølgende siger, vi vil ikke ringe til Dusanger, hvis vi bliver bekendt med en voldssituation. Det vi så kan se på nogle tal, som vi ikke har fået bearbejdet nu, det er, der er til gengæld sket en stigning i antallet af elever, som siger, at hvis de vil opleve vold, så vil de kontakte politiet. Så der tegner sig en tendens til, at de steder, hvor at vi undrer os over, at grafikken ser ud, som den gør, jamen, så er det fordi, at de her børn og unge har fået kendskab til andre handlemuligheder. Så har jeg taget en ting med, som vi også arbejder lidt med i de her dage. Det er det her med, de unge har fået til opgave at reflektere over det at være en del af en vennegruppe. Og det her, det er de dårlige ting ved at være en del af en vennegruppe. Og det giver os et billede af det her med, at noget af det, der er rigtig svært, det er det her med ligesom at sige fra, eller stå udenfor, eller ikke at lade sig rive med i en stemning. Og det er jo rigtig brugbar viden for os i forhold til, hvad vi også skal klæde lærerne på i det her projekt, i forhold til at kunne, give de her unge noget modstandskraft i sådan nogle her situationer. Yes. Så har jeg faktisk tænkt på at sætte jer lidt i arbejde. Fordi, som jeg sagde, så en af de ting, vi drøfter i de her dage, det er rigtig meget, hvordan skal vi forankre det her ude på skolerne? Hvordan skal vi sikre, at det her det bliver en succes, når vi ikke kan rejse rundt og være med til, det bliver afholdt? Hvordan sikrer vi, at der stadig er nogle lærere, som får brugt det her, og hvordan får vi arbejdet hen imod et mål, der hedder, at
den samme periode på året, jamen, så arbejder alle skoler med voldsforebyggende. Og derfor kunne jeg godt tænke mig, hvis I satte jer ned 2 og 2 og snakkede om, hvis det her det skulle forankres på jeres skole, hvad er det så det vigtigste, vi skal være opmærksom på, for ikke at ligesom, falde i en eller anden faldgruppe, hvor det bare bliver lagt ned i en skuffe og ikke taget frem igen. Så hvis I lige bruger sådan 10 minutter på at snakke forankring på jeres skole. At du har fedt nu, så at du har fedt. Beretter jeg mig. Tässä Ingerslaatsin nääsarivarput idinniartitsunut soorlu pædagogisk eftermiddag tassami soor taakkua peqataasut saqqummiitillugit hjemmeside idinniartitsut atuartutulli isertillugit suminassaarinneqarsinnaappa taakku soor malitseqartillugit eqqaasittaarlugit soor qanittukkut vold tassam akiorniarlu sammisaqartitsigatta taakku ilinniartitsu peqataasut aamma saaffigineqarsinnaasu ilangunnikuuavut tassa uningatingilarput ingerlaartissavarput ukiuma arlaleriarluta аллат атаваартукнортитси ниссамут исумманик питсаасуник саққуммиуссорусуттут Nikolaj Hellesen. Noget af det, som jeg tænkte på, det er også, hvis man skal lave en forankring, som kan være gennemgående for en skole, så nogle gange så også at kunne skabe en rød tråd imellem de forskellige aldersgrupper, så kunne det også være, og jeg ved godt, at når man opstarter en helt nyt tiltag, så bliver man nødt til at starte et sted, men at hvis det var gennemgående fra første klasse, fordi at jeg ved det i hvert fald, jeg har mødt mange førsteklasser, der også godt kunne trænge til at tale om grænser, både for dem selv og for andre. Så det er også noget, hvis det skulle forankres, så at man kunne lave en rød tråd, så man også kunne tale med en hel lærergruppe om det, og ikke bare en udvalgt gruppe. Aina, det var et bud fra Nikolaj. Salma, sydnersuterarsinnaaput. Der er med drongippat. Må jeg lige sige en afsluttende kommentar? Der er Julia, nakasitissorput. Julia? Kender typen, der altid lige vil have det sidste ord, ikke? Men det er bare for at sige, at vi har jo gjort nogle overvejelser selv selvfølgelig, og det jeg er glad for at se, at de ting, I kommer med, ligger meget godt i tråd med de tanker, vi har gjort os. Og for at sige det, kom ind på det, som du siger, Nikolaj, så er vi blevet bekendt med nærmest fra første dag, vi henvendte os til skolerne, at det her, det er ikke et problem, der er isoleret til ældste-trinnet. Så derfor er vi bevidste om, at det er en proces, hvor vi også skal se på at få lavet noget materiale, som netop også er tiltænkt yngste trinnet eller mellemtrinnet. Men vi har ikke helt fundet form i forhold til, om det skal være nye materialer, eller hvordan og hvorledes vi gør det. Men yes, jeg vil bare sige tusind tak, fordi at I tænkte på os til at komme her og holde det her oplæg. Og så håber jeg, at jeg går ud fra, altså du må gerne dele den her slide. Gå ind på hjemmesiden, der står også kontaktoplysninger, hvis I ønsker at vide mere. Og så som sagt, så offentliggør vi en evalueringsrapport i det nye år, som jeg også håber, I vil have lyst til at læse med i. Rønner.